Her skal vi se på, hvordan man bruger GeoGebra, når man har en hyppighedstabel. Det vil altså sige, at vi ikke længere betragter de rå data, men nu har man data givet ud fra en hyppighedstabel. Så det skal jeg lige have indtastet. Og som altid, så skal jeg bruge jo et regneark, når jeg skal lave noget med statistik. Så jeg går op i min menu, som man ikke kan se på filmen her på skærmbilledet. Men der er en, der hedder Vis, og så klikker jeg på regneark. Kommer det herover, sådan der. Og her kan jeg lave min hyppighedstabel. Det gør jeg lige hurtigt. Sådan der, så har vi den. Og det der er ideen er jo, at nogle gange får man jo en opgave, hvor at man får givet en hyppighedstabel. Og så skal man for eksempel lave et stolpediagram eller et pænediagram. Og det vil jeg vise, hvordan man gør her. Når man skal lave sådan et, så kan vi jo lige kigge på den kommando, hvordan ser den egentlig ud. Det vil sige, hvad er det GeoGebra skal bruge, når det skal lave et pænediagram. Hvis vi klikker her ned på inputlinjens sådan højre side, så kan vi vælge op i diagrammer. Et pindediagram. Og den vi skal bruge, det er den øverste pindediagram liste med punkter. Det vil sige, at jeg skal have lavet en liste med punkter. Det gør jeg lige først, så jeg tager den lige væk igen ved at trykke igen på den der pil. Sådan der. Så jeg skal have lavet mig en liste med punkter. Og et punkt, det er sådan en her 37,5. 38,8 og så videre. Så ved den hele tiden, at første koordinat i punktet, det er skruestørrelsen, og anden koordinat, det er hyppigheden. Og sådan en liste kan jeg lave ved, at jeg markerer området, og så højreklikker jeg og skriver lav. Kommer det lige uden for mit skærmbillede her, så jeg rykker det lige først. Jeg skal ikke bruge sådan et stort tegnefelt, rykker det bare herind. Så laver jeg min liste, højreklikker og skriver lav. Liste af punkter tager jeg så. Så gør den præcis, som jeg sagde før. Punkt A kommer til at hedde 37,5. Punkt B bliver 38,8 og så videre. Nu er jeg klar til at lave et pindediagram. Så jeg går ned i min inputlinje og skriver pinde. Så jeg vælger bare liste med punkter. Sådan der. Og hvad for en liste skal jeg tage? Jo, jeg skal have denne her liste. Oh, heroppe er den. Den hedder liste 1. Her er punkterne. De står her, punkterne, men listen med punkterne er heroppe. 37,5, 38,8, 39,4 og så videre. Så den hedder altså liste 1. Så det er den, jeg skriver hernede, i stedet for det her. Så det skal jeg lige have visket ud. Dut, og så skriver jeg liste 1. Så skriver jeg bare retur. Og så har den rent faktisk lavet et pindediagram. Men det kan man bare ikke lige se. Og grunden til, at man ikke kan det, det er jo fordi, at 37,5, det er altså ude i x lige med 37. Og de kommer 5 betyder, at den går 5 op min stolpe. Så jeg skal have zoomet lidt eller rykket lidt rundt på mit koordinatsystem her. Det kan jeg jo gøre ved, at jeg vælger den der, og så flytter jeg rundt. Og så kan jeg ligesom zoome op og ned ved at dreje på mit musehjul her. Jeg kan også bare trykke på shift, og så bruge musen til at flytte rundt. Lad mig lige starte med at zoome, så jeg kan se, at de er her faktisk data. Se, de er der. Så hvis jeg skal lave det pænt, så vil jeg gerne have min y-akse herover, så jeg kan måle, hvor høje de her stolper er. Så derfor så skal jeg have y-aksen til at gå fra x lige med 36, kan jeg tage. Og det der med, at den springer 10 gange, synes jeg også er noget rod. Så jeg skal lige indstille lidt på mine akser. Så sørger jeg lige igen for, at den står her, og så højreklikker jeg herinde på tegnblokken. Så kan man vælge den der indstillinger. Man kunne også have valgt den heroppe indstillinger, og så valgt sin tegnblok der. Det jeg vil gøre er, at jeg vil sørge for, at min y-akse krydser i 36, som jeg sagde. Og så vil jeg bede den om at have afstand på 1. Så går jeg over til min x-akse. Og så vil jeg gerne have afstanden der, den er også 1. Det betyder bare, at enheden er 1. Og så er jeg færdig med det. Så bliver det i hvert fald en lille smule pænere. Nu kan jeg lige zoome ud. Rykke op og zoome ud. Rykke op. Sådan. Så vil vi have noget, der ligner. Nu er det jo nogle usædvanligt tynde pinde, og det kan man godt gøre noget ved. Så hvis jeg lige markerer den der, og går herhen og højreklikker, så står jeg med mit pindediagram. Jeg vælger bare en af dem. Kan jeg tage egenskaber, og så kan vi sige stil. Jamen min stil skal være, at min linje skal være lidt tykkere. Sådan der. Og jeg kunne selvfølgelig også godt skifte farve, hvis jeg havde lyst til det. Vi kan lave dem blå. Sådan der. Så er vi i hvert fald lidt videre.
Lige en sidste ting er, at det her A lige 20, det er så det samlede antal data, jeg har. Og det kan jeg vælge at have, eller jeg kan vælge at lade være. Jeg kan jo lade være at vise navn, så forsvinder det. Så sådan kan man altså lave det.